Han er nærmest som vores eget barn. Ja. Så går vi ned til de her bøger. Så følger den os. Så kommer den opdragende kat henad. Så siger vi hej til Fjævs. Oliver. Fjævs siger hej. Fjævs siger hej til alle dem, der gerne kan lide dig. Nå, jeg vil gerne have en anden fod. Se et butthul. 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 Se, den er sort som dig. Nej, kom. Vi skal jo vise den til farmor.